torsdag i Rita. Jeg kan ikke det der par noget, det du vidste fra starten. Kommer du hen på dit barns skole for at fortælle hendes lærer, du gerne vil have sex med hende? Ja. Elsker du hende? Jeg elsker min kone, selvfølgelig gør jeg det. Jeg elskede aldrig min mand. Det kan jeg. Står I her? Jamen, det er da også fornuftigt at lære hinanden lidt bedre at kende. Hvad ser du bøsseporno? Det her er, hvad der kommer op, når man søger på sex på hans computer. Jeg har aldrig vidst, hvad der foregik inde i udbrugen. Rita, torsdag kl. 20 på TV2.